Nu kommer vi til det sidste. Det er dels med Sune Lehmann og mig selv. Vi er begge to fysikere, og det handler om komplekse netværk og kompleksitet. Det er sådan et relativt nyt forskningsfelt, kan man sige. I startet i 80'erne, kaos, fraktaler og netværk. Jeg fortæller jer bare lidt først om kaos og fraktaler og komplekse systemer. Jeg vil vise jer det, vi kalder sandbunkemodellen. Jeg håber, jeg får den til at køre. Det er en applet. Og så langsomt vil jeg nærme mig netværk, og Sune Lehmann er en af Danmarks absolute eksperter på netværk, så det kan I være glade for. Han slutter. Vi kommer begge to fra Niels Bohr Instituttet, som normalt har med partikler og atomer at gøre, men det ved jeg da godt, Sune, for det sagde jeg lige. Han er uddannet på Niels Bohr Instituttet, og normalt har vi med atomer at gøre, men vi har lavet kaos og komplekse systemer der i mange år. Vi har den største gruppe, der er herovre, og vi har en ekstremt god kaffemaskine der, og derfor får vi så mange gæster. Men komplekse systemer har at gøre med strukturer og dynamik, der ikke er helt sådan forudsigelig. Vi kalder det også ikke periodisk bevægelse. Det er sådan typiske, det vi kalder mærkelige attraktorer. Lorentz-attraktoren er en kendt en. Og vi har brugt mange år på at forstå, hvordan vi går fra orden til kaos. Og her er det, vi kalder et bifurkationstræ. Det vil sige, at man går langsomt fra noget, der er meget ordnet, til noget, der er mere kaotisk. Og det er helt utroligt vel forstået matematisk set. I drømmer ikke om, hvilke detaljer vi har forstået gennem de sidste 20-30 år af den her overgang. Det er selvfølgelig ikke tid at snakke om i dag. Men jeg underviser studenter i det, og det er stadigvæk ganske interessant at forstå den her specielle overgang. Så det her er en anden slags mærkelig attraktor, man har. Altså, så I kan se, at der er de her strukturer, der går ind i hinanden og folder ind i hinanden, som vi man kan sige, klassisk fysik ikke rigtig forstår og beskrive. Og det fører til det, der sådan normalt hedder butterfly-effekten, og den siger faktisk, at en sommerfugl, der bevæger vingen over Brasilien, kan udløse en tornado over Florida. Det egentlig meget interessante er, at det er muligt inden for fysikkens love, og det kunne jeg vise en masse eksempler på, det er ikke tid til i dag. Det er muligt inden for de deterministiske love i fysikken. Det er måske bare ikke så sandsynligt. Problemet er, at vi kan ikke sige, hvor tornadoen kommer. Den kunne lige så vel komme over Texas og Californien osv. Og men at en lille bevægelse i et system kan føre til en stor lavine, siger vi også nogle gange, og det vil jeg vise jer en applet om lidt, jamen det er faktisk muligt inden for fysikkens lov, og det er en ny erkendelse, vi har fået de sidste 20 år. Vi har tit de her komplicerede strukturer, og det beskriver vi tit ved noget, vi kalder fraktaler. Og normalt er det jo sådan, at en linje har dimensionen 1, et stykke papir dimension 2 og en kubus dimension 3, det ved vi godt. Men fraktaler har ikke heltallige dimensioner. Vi kan forme de her komplekse strukturer, som ligger og roder, som jeg siger, mellem 1, 2 og 3 dimensioner. Og det har været et utroligt godt, kan man sige, mål for at karakterisere systemer. Vi kalder det også skalafrit, når det har den her karakteristik, og det vil Sune komme tilbage til for netværkene. Men fraktaler kan se ud på mange spændende måder. Her er nogle fraktaler, vi kan lave med matematiske ligninger, og det sjove er, at de er meget, meget komplicerede strukturer, men det underliggende matematik og fysiske regler er helt utroligt simple, så det håber jeg, I tager med i dag, at simple, simple regler og simple, simple love kan give mig komplicerede strukturer. Og her er en anden, det hedder Mandelbrot-sæt fra Mandelbrot-mængden fra ham, der opdagede eller introducerede fraktaler, som i øvrigt har været på besøg i Niels Bohr Instituttet masser af gange. Han er død for et par år siden, men var en meget interessant person. Og nu vil jeg så vise jer et lille eksperiment, for det er sådan, at fraktaler også er til at være vigtige i olieindustrien. Hvad gør man ude i Nordsøen? Der pumper man bor et hul og pumper vand ned, så bor man et andet hul ved siden af og håber, der kommer olie op. Og det gør der som regel. Problemet er, at det ikke altid, der kommer så meget olie op, men det kan man lave en model af, som er lavet ved University of Austin i Texas, at jeg kan lige starte i starten. Vi har en plade her med en slags ler eller noget, vi kan sige, der er lagt ned. Det er ligesom et billede af undergrunden. Så laver man et lille hul her, og så pumper man ellers vand ned, og så ser man, hvordan at det her vand det fortrænger. Der kan I se helt meget interessant struktur. Hvad søren er det, der kommer der? Der kommer en fraktal. Ups, jeg troede, jeg kunne stoppe. Plejer jeg at kunne? Kan jeg ikke stoppe inden? Jo. Der kan I se, at her skal I tænke jer, at vi er pumpet vand ned i undergrunden ude i Nordsøen. Og det her, hvor det hvide er her, det er, hvor vandet har fortrængt olien.
Og det er præcis det, der sker. Der kommer de her fraktale fingre, de har, kan vi sige, har grene, så er det mindre grene, så er det mindre grene. Det betyder sådan set, hvis man er matematiker, så betyder det, at der kommer faktisk slet ikke noget olie op af undergrunden. Hvorfor det? Fordi sådan en fraktal fylder ikke så meget. Det er en lidt mere kompliceret struktur, netop fordi den har en fraktal dimension. Det er selvfølgelig ikke helt rigtigt. Der kommer jo olie op af undergrunden ude i Nordsøen, men når man snakker, jeg har vist de her ting tit til geologer, jeg troede, de ville blive overrasket, men de ved udmærket godt, at de steder, hvor man siger, at der ikke er mere olie tilbage, der er der tit 70-80% af olie tilbage. Så de steder, hvor oliebrønden, man siger, tomme, er der 70-80% tilbage. Tænk på det! Så fraktaler er desværre det, der gør, at vi har verdens økonomiske kriser, som jeg siger, fordi hvis vi kunne få alt olie op, så ville økonomien vil have det meget bedre. Fordi hvordan får man det op? Problemet er, så skal man pumpe noget ned, der er tykkere end vand. Og for at komme helt til sagen, så skal man faktisk pumpe olie ned for at få olie op. Det er ikke særlig økonomisk. Det tror jeg, vores økonomer kan skrive under på. Så det er meget interessant, og derfor er der enorm forskning i at forstå, hvordan de her fraktaler udvikler sig. Og som teoretikere kan vi jo godt lide at lave modeller. Og det virker selvfølgelig ikke her. Nå, den kan jeg så ikke få op. Det var ærgerligt, jeg har en model for, hvordan den slags fraktaler kommer, men det er nok, fordi nok blæst nu med det. Vi kører videre så. Men det jeg vil vise jer, det var sådan set strukturen, der kommer her. Vi kan lave en meget, meget simpel model på computeren, der giver den her fraktale struktur, som minder utrolig meget om de fraktaler, vi får nede i undergrunden, som jeg viste jer før. Det her er meget større skala, så derfor er den endnu mere fraktal. Hvad mener jeg med det? Der er nogle grene, der er nogle mindre grene, der er nogle mindre grene, der er nogle mindre grene. Så den her er en typisk fraktal i to dimensioner. Jeg arbejder med det så mange år, jeg kan sige med det samme, den her dimension 1,74. Fordi det er sådan, når man putter fraktalbrillerne på, kan man næsten se det med det samme. Og det er faktisk, har der været utrolig meget forskning inden for komplekse systemer, som kan vise de her strukturer. Atmosfæren er også kaotisk og turbulent. Det er grunden til, at man ikke kan forudse vejret ret længe. I kan godt se i TV-avisen, at der er 6 dage frem, men den sidste dag kan vi aldrig rigtig tro på. Og det kan vi faktisk give fuldstændig matematisk mål på, hvor meget vi kan tro på den sidste dag. Det er netop at gøre, fordi at atmosfæren er kaotisk, så kan vi sige, hvor hurtigt fejlene vokser. Det er sådan et lidt mere teknisk begreb, men det er meget, meget veldefineret matematisk. Det er det, der er det interessante af det. Kogende vand er jo også, det er jo klart, når vi koger vand om morgenen, jamen, så starter vi med koldt vand, og så har vi det, der hedder diffusion, og pludselig koger det, og det betyder, at man får voldsomt kompliceret bevægelse herinde i midten med store temperaturfluktuationer. Og hvis man tog et snapshot af det her kogende vand, så ville det faktisk også have fraktal karakter. Det er noget, der hedder turbulensteori, jeg har selv arbejdet med i overvis. Det her er vores tidligere dekan, Niels Andersen, som tog et billede over et lille bål i haven, og på din laser på pointer 1 og 2 sit kamera, og så kan I se de her komplicerede strukturer, at bare det varme luft, der kommer op fra en lille bål har. Og jeg kan med det samme se, at det her er meget turbulent, fordi man har virvler af forskellige størrelser, og de har også fraktaliske egenskaber, nemlig skalainvarians. Så kan man gå til lidt biologiske verden, hvor jeg arbejder en del nu for tiden. Man kan komme små bakteriekolonier ned på en petriskål. Sørme om ikke nogen af dem vokser som fraktaler. Hvilke nogen gør, og hvilke nogen gør ikke. Man aner det ikke genetisk set, men jeg har en meget god kollega i Israel, der så samler genetikken af de bakterier, som laver fraktaler, og de der ikke gør. Og de kan faktisk helt lige vise strukturer, som de matematiske strukturer, jeg viste jer før. Det her er også bakterier, og det er en anden slags bakterie. Tænk på det, når I har halsbetændelse næste gang. Men tit i sådan nogle dynamiske systemer, der har man det, der hedder laviner. Og ja, det er jo i øvrigt også, vi har jo økonomiske laviner med års mellemrum. Pludselig kommer der en økonomisk downturn, som man ikke havde forudset, og det er tit det, vi kalder lavineteori, altså man kan have ændringer i økonomien, der er ikke ret store, og så kan man pludselig få en kæmpe voldsom økonomisk recession, som man ikke havde forudset. Og det er fordi, at den slags naturen følger ikke det, vi kalder normalfordelinger. Nogle har måske lært statistik. Normalfordeling er sådan det, vi kalder en gaussisk fordeling, der ikke har de helt store udsving. Det viser sig, at næsten alt i naturen har større udsving, end vi skulle tro.
Nu håber jeg så, at den anden applet vil køre. Det tror jeg, den vil. Det er det, der hedder Per Bachs sandbunkemodel. Per Bach var min vejleder. Det var en af de mest kreative fysikere overhovedet. Danmark har fostret de sidste mange år. Han boede mere eller mindre sit liv i USA. Desværre død. Men han havde mange helt fantastiske, spændende idéer om komplekse systemer. Det er sandbunkemodellen. Lad os prøve mere eller mindre slut med det. Hvad vi gør her er at smide sanden ned en af gangen. Det kan jeg gøre. Nu skal I holde øje med op til venstre, hvor mange sandkorn. Nu har jeg adderet to sandkorn, kan I se det heroppe. Og hvis der er 0 sandkorn på et sted, så er den sort. Hvis der er 1, så er den grå, lysegrå, hvid. Hvis der er 3, hvis der er 4 oven på hinanden, så vælter der en til vest, en til øst, en til nord, en til syd. Højre, venstre, op, ned. Så vælter den. Man siger, at vi topler. Så nu kan vi se, jeg kan blive ved at smide sandkorn ned. Det går godt nok langsomt. Så er det så sådan, at hvis de her sandkorn vælter, så kan de jo vælte over i en anden en, der har 3. Og derved kan der starte en lavine. Indtil videre har jeg fået en lavine på størrelse 1. Det er godt nok kedeligt. Det vil jeg ikke sige, at kalde en stor lavine. Men jeg kan selvfølgelig få computeren til at køre selv. Og nu skal vi så se, hvor mange sandkorn. Så skal vi se, den største lavine nu er 400. Og nu skal vi holde øje, for det går rigtig, rigtig stærkt nu. For øvrigt, det var ikke pædagogisk så godt. Jeg kunne lige lade den køre lidt langsommere. Ja, det gør vi så nu. Så nu kan vi nemlig se, at jeg adderer, nu har jeg adderet 14.000 sandkorn. Og nu er der en lavine i gang. Hvor stor er den lavine? Den er 2.000 nu. Kun ved at addere et sandkorn har jeg nu fået en lavine på 27, 28, 3.000. Den bliver ved at køre. Jeg har adderer ikke mere sandkorn. Den bliver ved. Nu er vi oppe på 4.000. Og så videre. Den bliver selvfølgelig ved at sprede sig, fordi den vælte. Så den var omkring 4.000. Vi har allerede haft en på 12.000. Kan vi se, de her er ikke så store, så de er lidt kedelige. Og så vil jeg selvfølgelig få den til at køre hurtigt igen, fordi nu har vi pædagogisk introduceret det. Så nu kører vi, og så skal vi holde øje med. På nogle dage, der var en på 42.000, sandkorn væltede, fordi jeg kun kom én ned. Og det er ikke meget interessant. Så det vi kalder lavineteori, som dybest set kan forklare utrolig mange ting i naturen, for eksempel økonomiske laviner, laviner i turbulens, laviner i fraktaler, laviner andre steder. Nu skal vi se, på rigtig gode dage kan vi komme over 100.000, men det ved jeg ikke, om vi også når i dag. Det burde vi få på forskningsdøgnet, men okay. Indtil videre har vi, og I kan se, de her laviner, de ryger igennem systemet. Og vi har nu adderet 15.000 sandkorn. Et godt spørgsmål, der ikke er kommet endnu. Hvad sker der på kanten? Der falder sandet bare ud. Så på kanten falder sandet bare ud over. Så indtil videre har vi kun nået 52.000 sandkorn. 62 har væltet bare ved det, jeg er kommet et sandkorn ned. Og det er det, vi kalder lavineteori. Og hvis jeg nu studerede fordelingen af de her laviner, store, små og så videre, og fandt antallet af hver, jamen, så ville jeg finde, at de var skalainvariant. De havde fraktale egenskaber. De følger det, vi kalder i matematikken en potenslov, og det vil Sune sikkert komme ind på. Men det er lavineteori i sin nødskal. Og der har været utrolig meget forskning på at studere den her slags dynamik de sidste 20 år. Nu ved jeg ikke, om der er nogen embedsmænd til stede. Er der det? Fra et ministerium for eksempel. For her er et billede af lavineteori for et kontor i et ministerium. Undskyld jer, hvis der er nogen. Men her sidder, hvor mange sidder på det her kontor? 10. Så kan I se, de har forskellige sager på bordet. Hvis man er en, er man nogenlunde glad. Hvis man er 3, går det stadig. Hvis man er 4 sager, så er man altså ikke glad, fordi så skriger man, og så giver han, men det er meget smart, så giver han en sag til ham, en sag til ham, en sag til ham, en sag til ham. Det er jo ligesom lavinen vælter, og så er han ikke flere selv. Det er jo rigtig smart. Og så kommer kontorchefen og smider flere sager ned på bordene. Det er ligesom at addere sandet. Nu er det så den italienske udgave af et ministerielt kontor. Fordi hvis at ham der, han får 4, så smider han altså den ene ud af vinduet. Jeg tror egentlig, det vil være en kæmpe fordel i danske offentlige kontor, hvis det skete af og til. Nej, det må I ikke citere mig for. Men okay, det er kontorversionen af sandbunkemodellen.
Så nu kommer jeg langsomt, så også min tid er ude til netværk, og det vil Sune tage over. Her er et billede af netværk, internettet i USA. Det er også skalafri karakter. Her er et proteinnetværk. Vi går ind og kigger i en enkelt celle. Her er, hvordan en enkelt gærcelle ser ud. Det er, hvordan de omkring 1000 proteiner eller mere, man kender inde i en gærcelle, vekselvirker med hinanden. Hvis der er mange, det vi kalder links, ud fra en enkelt protein, jamen, så har den mange vekselvirkninger. Og hvis det er grønt, så er det en positiv vekselvirkning. Hvis det er rødt, så er det en negativ vekselvirkning. Og tænk på det, når I laver brød næste gang, at et gærnetværk af proteiner ser ud på den her måde. Jeg vil slutte med at lige lave en lille quiz, fordi vi har også brugt Google til at lave netværk. Og her kan vi se, hvad der påvirker hinanden. Her kan vi se, at penge på money påvirker dollars, og at Santa Claus og Christmas påvirker Grønland osv. Og, og Coca-Cola er sjovt nok relateret til computer, ja, og også. Så her en lille quiz til sidst. Her er, hvad tror I, der står bag den her gule? Det starter som regel med sex og love, så det er jo meget godt, det kan vi alle sammen lide. Men så kan det sådan set gå hen til at blive war også. Ej, det var det hurtigste, jeg har oplevet i lang tid. Marriage. Du får en øl ovenpå. Så det her, det er komplekse netværk, og min tid er ude, så Sune tager over, og så kan vi tage spørgsmål bagefter. Så komplekse netværk. Netværk, det er matematiske strukturer, hvor vi bare tænker på knudepunkter, nodes på engelsk, og forbindelser mellem dem, som vi kalder links eller kanter, og de har alle mulige navne. Og de har den egenskab, at de er meget, meget flotte at kigge på. Måns har vist en masse flotte billeder, og jeg regner med at fortsætte. Og vores øjne er ret gode til at lave dataanalyse, så når vi kigger på sådan nogle netværk, når vi kigger op bagved mig, så kan jeg allerede se, at der er nogle grupper. Vi tænker, at hvis det var et socialt netværk, så ville forbindelserne være mellem mennesker. Det kunne være, at det var grupper af venner, hvis det var inde i cellen, det her netværk er fra, så kunne det være proteiner, der udfører en eller anden handling inde i cellen sammen. Og det, jeg vil fortælle, det er ligesom en historie om, hvordan at netværksteorien for cirka 15 år siden gik fra ligesom den gamle netværksteori til en moderne netværksteori, og hvordan det hænger sammen med de ting, Mogens han fortalte. Så det, jeg har gjort her, ved siden af det netværk, jeg kiggede på, det er at lave præcis det samme netværk. Men nu, i stedet for at lade det være forbundet, sådan som det naturligt er, så har jeg bare taget det samme antal knudepunkter og det samme antal kanter, og så bare sat dem tilfældigt ind. Okay? Og I kan se, at det har cirka samme størrelse, men lige pludselig så alt det, der var interessant ved det, er ligesom forsvundet. Og det, vi har der, det er det, der hedder et tilfældigt netværk, på engelsk et random netværk. Og de er ligesom de der bifurkationerne, Mogens nævnte, ufattelig matematisk velforstået. Der har simpelthen siddet genier, der har arbejdet på højtryk siden, skal vi sige, 50'erne og 60'erne på at beskrive dem, og vi ved alt om dem. Og som I ved, så er der det, der hedder Maslows hammer, som siger, at hvis man har en hammer, så ligner alle problemer et søm. Okay, så det vil sige, at indtil cirka år 2000, så har alle netværk, vi har set ude i verden, der har de ingeniører, der har studeret dem, de har tænkt, det må vi hellere modellere som et tilfældigt netværk, fordi at, vi ved ikke noget om, hvordan de ser ud, men vi ved helt vildt meget om de tilfældige netværk, så lad os gøre det. Så når man skulle bygge telestrukturer for at lave telenetværket, og når man skulle lave strømnetværk osv., så har man modelleret dem fuldstændig forkert. Jeg ved ikke helt, om det passer, det jeg lige har sagt, men jeg synes, det lyder nogenlunde rigtigt. Det er ikke helt korrekt, men det er korrekt nok til at det er okay her. Og det, der så skete, det var, at i omkring 2000, der kom der to kæmpe store artikler ud, som havde nogle interessante indsigter om, hvordan at de netværk, vi ser ude i verden, de er fuldstændig forskellige fra de her tilfældige netværk. Og der er to store artikler, som jeg hurtigt vil tale om. Og den første, den starter faktisk lidt længere tilbage med en fyr, der hedder Stanley Milgram, som er sociolog og meget berømt for alle mulige ting, ufattelig kreativ. Og det, han især var genial til, det var at finde på alternative måder til at måle ting. Og han sad en dag inde på sit kontor og tænkte sig om, og så tænkte han, vi har alle de her mennesker ude i verden, vi har en kæmpe forsamling af mennesker, og det vi nu vil spørge om, det er at sige, hvordan må de kender hinanden? Vi kender alle sammen det der med, at vi er sådan et sted, hvor mange mennesker er samlet, pludselig står vi ved siden af en eller anden, og vi kommer i samtale, og så finder vi ud af, hov, vi har faktisk en eller anden fælles bekendt.
Og det, som han havde lyst til at gøre, det var at kvantificere, ligesom, hvor små er de her verdener. Og det, han gjorde, det var, at han designede et helt genialt eksperiment, hvor han tog en masse konvolutter, og så puttede han et lille ark papir ind i, og så sagde han, giv den her konvolut videre til en eller anden, du kender, med deres fornavn, og så skal du få den hen til den her person, som var navngivet på arket, og så skriv dit eget navn på. Sådan så man, når den nåede frem, så var den blevet givet til folk, kæder af folk, der kender hinanden på fornavnsbasis, og som bare har navigeret i det her sociale rum, ved at nå frem til en eller anden navngiven person. Og det, den sti, han gerne ville lave, det var, han sagde, vi tager verdens udkant, vi tager det fjerneste sted i universet, som han kender, han var på Harvard på det tidspunkt, som selvfølgelig var Nebraska, og så sagde han, lad os se, hvor langt der er ind til verdens centrum, som for ham selvfølgelig var Boston, hvor ligger ved siden af Cambridge, hvor Harvard ligger. Og det, han fandt ud af, det var, at de her stier mellem mennesker, de faktisk er ret korte. I gennemsnit så tog det 6 skridt og ligesom at nå frem. Og det siger 2 helt vildt interessante ting. Det siger, at de her netværk, selvom at de består af milliarder af mennesker, så er stierne mellem mennesker korte. Og han kunne ligesom finde en måde at kvantificere det på. Og det, som er endnu mere ufatteligt, det er, at vi mennesker har en idé om, hvordan vi kan navigere i dem. Så han viser også, ligesom, at vi har en eller anden intuition om, hvordan at vi kan få en besked hen til en eller anden person, som vi kender navnet og stilling på, men som vi ellers ikke ved noget om. Så det er ret fantastisk. Men de her tilfældige netværk, de har faktisk også, hvis man ikke tænker alt for tungt over det, så har de den egenskab, at det er nogle små, de er også små verdener. De er også lukkede. Og den måde, vi kan tænke på det på, det er at sige, hvis nu jeg har 100 venner, på Facebook har de unge endnu flere, har jeg hørt. Hvis jeg har 100 venner, og de hver har 100 venner, så når vi går 2 skridt ud, så har vi 10.000 personer. Men hvis de hver har 100 venner, så har vi 1 million. Hvis vi når 1 skridt mere ud, har vi 100 millioner, osv. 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 Så vi kan hurtigt med nogle få skridt, med de her 6 skridt, bare med helt tilfældige forbindelser, så kan vi godt nå op på nogle store folkemængder. Men der er et problem med det her argument. Er der nogen, der kan se, hvad problemet er? Nogen, der har der gættet det med ægteskabet? Ja. Lige præcis. Der er det problem, som vi kalder clustering, som ligesom siger, at de venner, som vi har, de har en tendens til også at være venner med hinanden. Så det vil sige, at når vi når det der andet skridt ud, så er der ikke, de her 10.000 nye personer, så er der en masse af dem, der vil gå igen, når vi går 2 skridt ud. Så det vil sige, at den her model, den kan vi godt sige farvel til. Og det, den artikel, der ligesom påpegede de her 2 ting, er den her. Jeg slog lige op, hvor mange citationer den har. I dag den har 26.000 citationer. Så for at give en idé om det, så er en citation, det betyder, at der er en eller anden, der skal sætte sig ned og skrive en videnskabelig artikel fra start til slut. Det ved jeg ikke, hvor lang tid det tager, men det tager gerne mange måneder. Og der er der så 26.000 hold af forskere, der har skrevet artikler, hvor de citerer den her. Så det er fuldstændig vildt, hvor stor indflydelse den har haft. Og det de gør, det er, at de tager en masse netværk ud i verden, og så viser de præcis, at de her netværk, de har meget, meget små stier sammenlignet med den naturlige udgave af dem, og at de har meget højere clustering, at de har mange flere trekanter, at der er den der effekt med, at vennerne kender hinanden. Og så lavede de en fantastisk model, som ligesom modellerede det her, hvor de sagde, at vi starter med en verden, hvor det hele er clustret, og det hele hænger sammen i sådan et, vi vil kalde det grid, selvom at, det er indivisionelt, hvor de forbinder lidt til naboerne, og så kan vi ligesom interpolere ved at rykke lidt rundt på forbindelserne helt over til den tilfældige, og det, som de så viser, det er ligesom, at vores verden, den ligger et eller andet sted mellem det helt regulære og det helt tilfældige, og den opstår lige præcis den der small world effect. Og da vi så det, og den her figur, så tænkte jeg, at det er helt vildt spændende. Og det er jo nok forkert, den her model, men de empiriske indsigter, som der var helt fantastiske. Men det, der skete næste gang, det var, at alle de folk, som Mogens havde fat i med de her skalafri ting, nu blev de interesserede. Det gjorde de i den her anden artikel, som kun har 22.000 situationer, så slet ikke noget at lægge mærke i. Den her artikel peger på noget andet. I kan se, den hedder Emergence of Scaling in Random Networks.
Og det er sådan et typisk videnskabeligt eksempel på at lave en titel, der lyder helt vildt dyb, selvom det, de viser i virkeligheden, ikke er helt så højtflyvende her. Det er nemlig noget meget konkret, men noget ret spændende, de viser. Så I kan huske, at de her tilfældige netværk, som vi kiggede på, de har sådan en normalfordeling. Og normalfordeling, det er igen det der, som vi siger med vores højde er for eksempel normalfordeling. Ikke? Der er en typisk højde, og så er der nogen, der er lidt højere, og der er nogen, der er lidt lavere. Men det er sådan en fin klokkefordeling. Og det er den, vi når, hvis vi har nogle store tilfældige netværk, så får vi sådan, lige nu er det her nok nærmere en Poisson-fordeling, hvis der er nok, hvis de er store nok, så konvergerer den mod normalfordeling. Så det forstår vi præcis, hvordan det hænger sammen. Men nu har jeg prøvet at tegne et andet netværk. Og kan I huske, at jeg sagde det der med, at vores øjne de var helt vildt gode til at lave statistik. Og det er de også, når der ligesom er, når netværkene er små nok. Men når tingene begynder at blive større, så begynder det at blive sværere at bruge vores øjne til at lave statistik med. Og det er derfor, at vi har opfundet matematik. Fordi at, så kan vi regne ud alligevel. Så hvis vi kigger på, så det her netværk det har samme antal knudepunkter, og det har samme antal forbindelser, de to netværk, men de er ikke helt ens. Og det kan vi se på, hvis vi plotter fordelingen over, hvor mange naboer hver knudepunkt har. Så i den ene her, så kan I se, at fordelingen er, at der er ikke så mange, der har kun én forbindelse, og så går den op, og så går den ned igen. Men i det andet netværk, der starter den, selvom at det er det samme antal knudepunkter, eller det samme antal link, så starter den med meget, meget stor sandsynlighed, for man kun har få forbindelser, og så falder den ned, og så er der nogen herude, der har rigtig mange forbindelser. Og det begynder lige pludselig at lugte lidt af sandbunker og skalafri fordelinger. Og det her det bliver meget tydeligere, hvis vi laver dem lidt større. Nu er det endnu sværere at se forskel, men de her fordelinger. Så i det ene netværk her nu, så er den højeste antal naboer, man kan have, den er altså herude omkring 10 eller et eller andet. Men herover i det her netværk, der er der altså en eller anden fyr, der har 500 naboer. Okay? Så helt forskelligt. Så hvis vores højde, menneskers højde, det fulgte sådan en potenslov, så ville man ligesom have, at man kunne gå rundt ud på gaden, og så møde en person, der var en kilometer høj. Det er ligesom det, der er ideen i de der forbindelser. Så hvis vi zoomer ind, så kan vi virkelig se fordelingen, og hvis vi plotter på log-log-papir, og det her det er det, der virkelig får gang i fysikerne, så kan I se, at på et log-log-papir, så får man en ret linje, når man kigger på fordelingen. Og den her rette linje, det er præcis en signatur på den her skalafri teori, som udover alt det kompleksitet, Mogens har talt om, også hænger sammen med alt muligt teori for gasser, som der blev givet masser af Nobelpriser i 70'erne. Så det er ligesom den her egenskab. Den siger for det første noget dybt om netværk ude i verden. Den siger noget om, hvordan vi skal bekæmpe viruser og så videre ude i sådan nogle netværk, der er indrettet på den her måde. Den har alle mulige indflydelser, og den binder til den her dybe teori. Så lige pludselig så begynder alle fysikerne at tænke, i de her netværk, så kan det være, at der findes nogle universalitetsklasser, nogle, universelle regler for de her netværk, der gør, at vi kan få den her dybe forståelse for dem. Og det var det, jeg også har ligesom vist her. Og den artikel, udover at den påviste, at det var sådan i rigtig mange netværk ude i verden, så lavede den også en rigtig fin model for, hvordan at det her det kunne komme til at ske. Jeg ved ikke helt, om jeg kan finde ud af at starte den. Og den model, den er igen ret simpel. Den starter bare med nogle knudepunkter, og så sætter vi nogle knudepunkter ind. Og det eneste, der skal til for at få de her power law-fordelinger, de her potensfordelinger, det er, at knuderne de ligesom forbinder til de eksisterende knudepunkter med proportional til, hvor mange links de har i forvejen. Så det er ligesom i Matteus og evangeliet, ikke, at dem, der har mere gives, skal. Det er præcis det, vi ser her. Og de netværk, de har præcis den egenskab. Så det er ligesom fortællingen om, hvordan det her det blev startet for 10 år siden. Og så vil jeg bare lige sige meget kort, man kan sidde og kigge på det her, det ser meget fint ud. Så vil jeg bare lige sige kort, hvad er det så, vi tænker på i dag? Det, min forskning handler om, det er at kigge på sociale systemer, så hvordan hænger vi mennesker sammen? Og vi mennesker, vi taler sammen ansigt til ansigt, vi ringer til hinanden på mobiltelefoner, vi vender på Facebook, og vi er alle de her ting, mens vi bevæger os rundt i rummet. Og det, som min forskning handler om, det er at sige, hvad man vi kan lære at forstå, hvis vi måler alt det her. Og det viser sig, at en måde, der er fin at gøre det her på, det er, at nu om stunder, så mobiltelefoner, de kan rent faktisk måle alle de her kommunikationskanaler, alle de her netværk. Så for et par år siden, så gik jeg ud, og så købte jeg 1000
mobiltelefoner. Så sådan derude. Og så delte vi en ud til alle de første studerende ude på DTU. Har vi simpelthen prøvet at måle på alle de her lag, og det er også noget, jeg laver i samarbejde med Måns, af netværk, alle de her måder, de her folk, de kommunikerer på. Og det gør, det her er bare nogle datavisualiseringer, nogle af de datapunkter, vi har optaget her i København, og det gør, at vi lige pludselig kan begynde at danne nye modeller om, hvordan de her netværk, de ligesom jo ikke bare er statiske ting, det er ikke bare knudepunkter, det er noget, der udvikler sig i tid. I virkeligheden, så har vi lige nu en eller anden form for kontakt, så tager vi hjem og har en kontakt med nogle andre derhjemme, og så tager vi rundt i verden. Så de her netværk, de er ikke bare statiske egenskaber, de er ikke bare sådan nogle plots, vi kan kigge på, men det er noget, der ændrer sig dynamisk hen over tid. Og hvordan kan vi forstå de her dynamikker, der er i de her netværk? Men det er ikke nok med det, fordi at der er også processer, som udfolder sig på netværkene. Så mens at netværkene de ændrer sig i tid, så er der information, der flyder på dem. Der kommer nu informationer inden for mit hoved, som jeg på bedste vis forsøger at transmittere ind i jeres hoveder, og som det kan være, at I transmitterer videre. Okay? Der er også epidemier, der spredes. Der sidder nogen og hoster. Det kan være, at der er nogle sygdomspartikler, der kommer ud. De kommer med i netværket. Hvordan kan vi forstå de her dynamiske processer, der udfolder sig på de her dynamiske netværk? Og den eneste måde, vi kan forstå dem, det er ved at begynde at studere dem empirisk. Så på baggrund af de her empiriske data, så kan vi ligesom begynde at forstå dynamikken i de her netværk. Og nogle af de ting, bare sådan for sjov, vi også kigger på, det er måske ved at være sent, men jeg kan sige, men det vi så også finder ud af, det er også, hvordan folk de bevæger sig rundt. Så vi har også idéer for eksempel om, hvordan folk de rejser rundt over hele verden. Vi begynder at forstå, hvordan at menneskers bevægelsesmønster kan kvantificeres. Vi forstår rejsemønstre og trafik osv. osv. Så baseret på det her datasæt, så får vi den her dybe indsigt i, hvordan at systemer af mennesker, vores vekselvirkninger er organiseret, og vi kan begynde at danne matematiske teorier for dem. Så det er det, vi arbejder med nu. Så der er sket meget siden, at delte konvolutter ud, i USA 60'erne. Så jeg tror, jeg vil stoppe her, og så sige tak for opmærksomheden, og tak for i dag.